Det er lukketid i Café Du Adolf. Den ligger i kælderen. Ved skænken står Anna, Adolfs trofaste veninde. Og på billiardet står opvarteren, herr Johansen, også kaldet den lille splint, gabende. En enlig gæst sidder og sover ved bord. Adolf selv går småfløjtende rundt og inspicerer sit lille kongerige. Anna! Sylfide! Kan du svæve hen til far? Hvideflugt! Skal du op og vippe på fars øreflipper? Lille stue og... Tag spejlpølsen ned af grammofonen. Jeg vil have orden her i tabernaklet. Anna! Fars lille høstak. Kan du tørre af tavlen med silkeblø kvinderhånd? Koteletterne kan du godt lade stå. Det har vi også i morgen. Er der en blegerød manchetskjorte til far til i morgen? Nå, så kan du godt svæve op. Far kommer straks muskelstærk, afspændstig. Der er én ting, jeg vil have respekteret. Jeg vil ikke have den kat rendende på trapperne. Nå, sig så pænt godnat til splinten står. Jeg er rundt med dig, løvetæmmerne hjemme her. Nå, der har vi nok en lille forglemmelse. Og undskyld, min herre, at jeg vågner dem. Men de skal hjem og sove. Lillemor sidder derhjemme og venter med støvekosten. Og Johansen, kan du lægge den frakke op på forsovet? Natten stempede tog, hav sig på gas. Hvad er svaret? Ja. Johansen? Tag socialen ned og bed jer, jeg tror, det er en kiosk her. Nu skulle jeg bare være en snes over øre. Så skulle jeg genere dig lidt i et parti billard. Men nu er det vel bedst, at vi haver om øres. Blindt har du stillet en bajer op til massen. Skulle man nu gå over i Figaro og høre Le Musique? Eller skulle man gå op og gå videre i Parises mysterier? Hvor var det nu, at jeg kom til? Gerningsmændene rejste sig og udbrød. Ned med forræderen. Hvor er Markus? Nej. Nej, går jeg over i Figaro, så er det straks en snes bajer, og så kommer man til at støde til en herre. Og så er der bølgeblik i landskabet. Nej, jeg er en ældre mand. Den tid er forbi, da man kunne more sig med den slags ting. Man får årlig strømperne med tidens blænds. Nej, jeg holder mig til... Jeg holder mig til Markus. Nu tager jeg en havaneser med op. Og så... Johansen... Kan der spænde skierne på og løbe op og lukke. Godnat, splint. Vift stolt på kone.